Hvis du gør mere end bare at læse PDF'er, så ved du sikkert også, at du har brug for mere end den gratis Adobe Acrobat Reader. På Mac der kan den indbyggede billedfremviser-app hjælpe dig lidt af vejen, da den giver mulighed for at annotere en PDF og flytte rundt på sider eller kombinere flere PDF'er i én. Men er du på en PC eller måske en iPhone eller en Android-telefon, eller har du brug for f.eks. at rette i teksten i en PDF, indsætte eller eksportere et billede, eller måske konvertere PDF'en til et andet format, som f.eks. Microsoft Word, så er du nødt til at betale for en PDF-app. I den her video, der ser jeg nærmere på UPDF, en ny PDF-app, der findes til både macOS, Windows, iOS og Android, og som er væsentligt billigere end et abonnement på Adobe Acrobat Pro, og endda tilbyder engangsbetaling, hvis du ikke er til abonnementer. Inden vi går i gang, så vil jeg for først lige sige velkommen til mit nye studie. Til de af jer, som har været irriteret over den animerede baggrund på mine tidligere videoer, så behøver jeg ikke blive generet den mere, men jeg synes nu stadig, at den var bedre end en kedelig hvid væg. Men nu har jeg altså fået indrettet et lidt mere permanent studie, så jeg slipper for at skulle lave greenscreen tricks og alt muligt for at skjule, hvad der egentlig er bag ved mig. Det tænker jeg bliver meget fedt, både for jer og for mig. En anden nyhed er, at det her er min første sponserede video. Derfor blev der også i starten vist en lille besked op i det ene hjørne om, at videoen indeholder betalt promovering. Så inden vi går videre, synes jeg lige, at jeg vil fortælle, hvordan jeg griber sådan noget an. Det er nemlig vigtigt for mig at vide, at du ved, at jeg giver min ærlige mening, også selv om videoen er sponseret. Det som sponsoren får ud af det, det er, at jeg laver en video om deres produkt. De har ikke nogen kontrol over, hvad videoen indeholder, andet end at de selvfølgelig gerne vil sikre sig, at jeg nævner de funktioner, produktet har. Hvad jeg mener om det, det har de ikke kontrol over. Og hvis der er ting, jeg ikke synes om, så nævner jeg dem i videoen. De er altså ikke garanteret en positiv anmeldelse, bare fordi de sponsorer videoen. Nu får det på plads, så lad os se nærmere på UPDF. Som sagt findes programmet både til Mac, PC, iOS og Android. Og når du betaler for programmet, så låser det op for alle platforme. En licens den giver dig mulighed for at bruge programmet på 2 desktop-computere og 2 mobilenheder. Det kan fx være en Mac og en PC, eller 2 forskellige PC'er, og så en iPhone og en iPad, eller en iPhone og en Android-telefon. Hvad de forskellige ting koster, skal jeg nok komme tilbage til, og fordi videoen her er sponsoreret, så er der selvfølgelig også et godt tilbud med lidt rabat til dig. Uanset hvad, så kan du hente og afprøve programmet uden at betale noget. Du kan prøve de fleste features, men der indsættes så et vandmærke i de PDF'er, du laver, så hvis du reelt vil bruge programmet til noget, så må du betale. Men jeg synes faktisk, det er meget fedt, at man kan afprøve, hvordan programmet fungerer i sin helhed, før man skal betale noget. Uanset om du har tænkt dig at købe programmet eller ej, så er du nødt til at oprette en konto for at bruge det. Umiddelbart så kan det lyde irriterende, men det er jo efterhånden standard i dag på rigtig meget software. Det er heldigvis ret let, for det eneste du skal gøre, uanset om du allerede er oprettet eller er ny bruger, det er at indtaste din e-mailadresse. Så sender UPDF dig en e-mail med en 4-cifret kode, som du skal indtaste. På den måde så slipper du for at skulle huske endnu et password. Jeg var først lidt bekymret for, om man nu kunne nå at få koden inden for de der 60 sekunder, man har til at indtaste den. Men alle de gange, jeg har testet det, der ankom e-mailen med koden inden for få sekunder. Jeg kan også rigtig godt lide, at man også har muligheden for at kunne logge ind med sin Apple eller Google-konto i stedet. På den måde så behøver jeg ikke engang give UPDF min e-mailadresse, hvis jeg ikke har lyst til det. Du kan downloade Mac- og PC-versionen fra UPDF's website og iOS- og Android-versionerne fra henholdsvis Apples App Store og Googles Play Store. Mac-versionen den kan også hentes fra Apples Mac Store, hvis du hellere vil det. Her skal du bare være opmærksom på, at du ikke kommer til at hente iPad-versionen ved en fejl, som jeg gjorde, da jeg startede. Hvis du er på en Mac med en Apple Silicon processor, fordi de mobile versioner har ikke helt så mange funktioner som desktop-udgaverne. Jeg ved ikke, hvorfor UPDF ikke har fjernet iPad-versionen fra Mac App Store, når nu de har en native Mac-version. Jeg kan ikke rigtig se nogen grund til, at man skulle have lyst til at hente iPad-versionen i stedet, så det forvirrer faktisk mere, end det gavner, at den er der. Faktisk så vil jeg anbefale, at du i stedet henter den version, som ligger på UPDF's hjemmeside, da der er nogle funktioner, som kun findes i den, og ikke i versionen fra Mac App Store på nuværende tidspunkt. Nå, men hvad kan man så med UPDF? Du kan selvfølgelig åbne og læse PDF'er. Du trækker bare filen ind i UPDF-programmet. Og så har du en lang række værktøjer i hver side af programmet.
Værktøjerne i venstre side, de er til at redigere indholdet i din PDF. Værktøjerne i højre side, de er til at behandle hele PDF-filmen, f.eks. til at eksportere i forskellige formater, foretage OCR-scanning og bruge AI på PDF'en. Lad os starte med venstre side. Første værktøj er til at annotere og kommentere i din PDF. Du kan tilføje kommentarer som sticky notes. Du kan markere tekst på forskellige måder. Du kan indsætte tekst eller tekstbokse. Du kan tegne og slette det, du har tegnet. Du kan også indsætte forskellige figurer. Og sågar stickers, hvis du skulle have lyst til det. Og så kan du indsætte stempler med dit navn og dato. Du kan endda designe dine egne stempler. Du kan selvfølgelig også oprette og indsætte din underskrift. Som du kan se, så har UPDF langt flere muligheder for at kommentere og ikke mindst annotere dine PDF'er, end du finder i de fleste andre programmer. Det der med stemplerne, synes jeg faktisk er en ret fed feature, især fordi du kan lave din egne. Det næste værktøj, det er til at redigere i din PDF. Du kan ændre og indsætte tekst, og også ændre for eksempel skrifttype. Dog skal du lige være opmærksom på, at afhængig af hvordan din PDF er lavet, så kan der være tilfælde, hvor du ikke kan rette i teksten. Men det er sådan set ikke en begrænsning i UPDF, det er mere et spørgsmål om PDF-formatet. Du kan indsætte links i PDF'en, der både kan linke til en hjemmeside eller til en anden side i selve PDF-filen. Du kan også indsætte billeder. Men hvad jeg synes er mere interessant er, at du også kan udskifte eksisterende billeder. Eller eksportere dem direkte fra PDF'en. Måske har du på et tidspunkt modtaget en PDF, hvor der er nogle tekstfelter, som du selv kan udfylde. En såkaldt PDF-formular. Sådan nogle kan du også lave i UPDF med det tredje værktøj. Her kan du indsætte tekstfelter. Og for eksempel checkbokse. Og generelt med alle værktøjer i UPDF, så kan du dobbeltklikke på dem, hvis du vil bruge det samme værktøj flere gange. Så du slipper for at skulle vælge det hver gang. Du kan også indsætte radio buttons og sågar drop-down menuer i din PDF. Jeg var faktisk slet ikke klar over, at man kunne indsætte så mange forskellige ting. Det fjerde værktøj, det giver dig mulighed for at skjule tekst og lave såkaldte redacted documents. Du kan markere den tekst, som skal skjules. Du kan skjule hele sider. Eller du kan søge efter ord i PDF'en, som så kan blive skjult. Til sidst, så er der tre værktøjer til at behandle hele sider i din PDF. Du kan flytte rundt på siderne. Du kan beskære sider. Og så kan du indsætte vandmærker, baggrund eller header og footer på alle siderne. Som du kan se, så har UPDF virkelig mange værktøjer til rådighed, når det kommer til at arbejde med dine PDF'er. Og i hvert fald langt flere, end jeg har set i mange andre programmer. Men vi er ikke helt færdige endnu. I højre side, der er der som sagt værktøjer til at arbejde med hele PDF-filen. Her kan du konvertere og eksportere PDF'en til en lang række andre formater. Du kan låse PDF'en med et password. Du kan dele PDF'en via et link til UPDF's cloud service, hvor du får 10 GB plads med i prisen, når du betaler for UPDF.
og du kan endda vælge, om folk må downloade filen, og du kan sætte en udløbsdato på linket. Du kan også vedhæfte PDF'en til en e-mail. Og så kan du gemme den på forskellige måder, f.eks. reducere filstørrelsen, gemme som en flad fil, uploade til din UPDF Cloud osv. De sidste to værktøjer, de er lidt specielle. Det første, det er muligheden for at OCR-scanne din PDF. OCR står for Optical Character Recognition og bruges, hvis din PDF for eksempel er et indskannet dokument. Det vil sige, at teksten i PDF'en ikke kan redigeres eller søges i, fordi den er et billede i stedet for rigtig tekst. OCR virker kun, hvis du har en PC eller en Mac med Apple Silicon. Og PT kun i de versioner af UPDF, som du kan downloade direkte fra UPDF's hjemmeside. Det er blandt andet derfor, jeg anbefaler, at du henter den version frem for den, der ligger i Mac App Store. OCR virker ret godt, og der er forskellige options til, hvordan den tekst, som genereres, skal lægges ind i PDF'en. Og det fede er, at den virker på rigtig mange sprog, også dansk. Det sidste værktøj er UPDF's AI-funktion. Her kan du få UPDF's AI til at gennemlæse en PDF, så den derefter kan hjælpe dig med f.eks. at opsummere, oversætte og forklare indholdet. Eller sågar omskrive det og bruge det til idégenerering. Når du aktiverer AI-funktionen, så uploades indholdet fra din PDF til UPDF's cloud service, og den gennemtrolles så af deres AI-robot. Når dokumentet er uploadet og analyseret, hvilket faktisk går overraskende hurtigt, så får du en opsummering af indholdet. Du kan så for eksempel stille spørgsmål til indholdet i PDF'en, og AI'en vil så hjælpe dig med svar. Hvis du tit arbejder med lange PDF-dokumenter, så tænker jeg, at det kan være en ret brugbar funktion. Det var så en gennemgang af UPDF. Jeg har dækket det meste af programmet, men faktisk kan det endnu mere. Det kan blandt andet også batch-processere PDF'er, så du for eksempel kan konvertere en hel stribe PDF'er til et andet format på én gang. Du kan læse mere om alle funktionerne på UPDF's hjemmeside. Jeg har valgt at fokusere på desktop-versionen af UPDF, for den indeholder alle værktøjer. Men som sagt findes programmet også på iOS og Android. Det smarte er, at hvis du gemmer dine PDF'er i UPDF's cloud, så har du adgang til dem på alle dine devices. De funktioner, som ikke findes i de mobile versioner, er blandt andet muligheden for at eksportere til andre formater, redact-funktionen og muligheden for at oprette en PDF-formular. Og så er OCR og batch-funktionerne heller ikke tilgængelige. Til gengæld så kan du godt bruge AI-funktionen. Men da du har adgang til både desktop- og mobilversionerne af programmet i din licens, så er det ikke fordi, du går glip af noget. Det er egentlig kun et spørgsmål om, at der er enkelte ting, som du ikke kan på mobilen. Sidst, men ikke mindst, hvad koster det så? Jamen, du kan vælge at købe adgang til UPDF for enten 249 kr. Om året, eller hvis du ikke gider abonnementer, så for et engangsbeløb til 399. Til sammenligning, så koster Adobe Acrobat Pro 275 kr. Om måneden. Medmindre du altså binder dig for et helt år, så kan du slippe med 186,25 om måneden. Årsprisen, som du betaler, hvis du betaler for et helt år gangen, altså det som koster 249 hos UPDF, det koster ikke mindre end 2.220 kr. Hos Adobe. Og så har de ikke engang mobilversioner af programmet. I forhold til AI-funktionen, så er det vigtigt at bemærke, at den koster ekstra. Det er fordi sådan en AI-motor, den er ikke gratis at køre. Hver gang den skal analysere en PDF og komme med et svar, så bruges der ret meget regnekraft. Så vil du have AI-funktionen med, så koster det enten 69 kr. Om måneden eller 499 om året. For de penge, så kan du behandle op til 100 PDF-filer om måneden og stille op til 1000 spørgsmål om måneden. Du får også lige 10 GB ekstra plads i UPDF-clouden. Omvendt, så kan man sige, hvis du ikke har brug for den, jamen, så betaler du heller ikke for den. Vil du spare lidt ekstra, så kan du købe adgang via linket nede i beskrivelsen. Her er priserne i US dollar, så førprisen matcher måske ikke nødvendigvis den pris, du ser, hvis du har hentet appen i App Store eller i Google Play, hvor det jo er i danske kroner. Men du kan stadig spare en del, og hvis du bruger linket, så ved UPDF også, at du har set min video, og så er alle jo glade. Det var alt for den her gang. Giv gerne videoen et like, hvis du kunne bruge den, og hvis du ikke allerede følger kanalen, så kan du få abonner-knappen frem ved at klikke på mit billede lige der. YouTube har selvfølgelig også allerede fundet endnu en video til dig fra min kanal, og den kan du se der. Vi ses!